den her bakke, den er så stejl, så jeg skulle på den omkring 35%. Det kan være lidt svært at se på videoen. Men man kan se, det går bare opad, op til vindmøllen deroppe. Jeg kan næsten ikke gå ned af bakken til stejl af den. Det er helt sindssygt. Jeg ved ikke, om jeg gør det. Jeg ved simpelthen ikke, om, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg ved ikke, om jeg tør at køre op ad den. Jeg skal lige risikovurdere lidt på det her. Det her, det er sådan et meget definerende øjeblik, og hvor meget jeg egentlig tør, fordi prøv lige at se en gang, det er, at den er vild. Den er sindssygt vild, den her. Det er skidt, der er en stigning på 45 meter på en afstand af 120 meter. Så kan man selv regne ud, hvor voldsomt det er. Men altså, jeg har været oppe i stejle stigninger før, men det her, det slår virkelig alt. Jeg er meget usikker på, hvad jeg skal gøre. Det må jeg indrømme, jeg står. Jeg har ikke nogen at rådføre mig med herude, men selvfølgelig, man skal altid have en plan B. Og hvad kan gå galt? Ja, det der kan gå galt, det er, at bilen simpelthen går i stå midt på. Her, hvor det er aller stejlest. Der er lige et stykke her, hvor det bare er, ja, det går ikke lodret, men det går bare opad. Så taktikken er at lægge ud her med første gear, og så er det selvfølgelig firhjulstræk, og så er det med lav firhjulstræk, og så er det omkring. Jeg skal mindst ramme 3.000 omdrejninger hele vejen op. Nummer to ting. Dæktrykket er lige nu 2,4 bar. Altså man kan se, normalt så ligger jeg på dæktryk på omkring 3,3-3,5 bar. Og det er klart, jo mere luft jeg lukker ud, jo mere kan den gribe fat i underlaget. Ulempen med det er bare, at man risikerer simpelthen, at hvis trykket er for lavt, at gummiet, at dækket simpelthen krænger ud over fælgen her. Og så har vi altså en rigtig dum situation. Så det er med at finde det rigtige dæktryk her. Og det er altså, det lige nu står jeg som sagt på 2,4 bar. Så de er bløde, men om de er bløde nok, kan jeg godt være lidt i tvivl om. Så jeg går lige og fintænker den igennem, den her. I værste fald, hvis nu jeg går i stå heroppe midt på, kan jeg så bakke ned igen. Det kan jeg godt. Går jeg i stå helt lige ind toppen deroppe, og den ikke kan mere, kan jeg så bakke der. Det bliver lidt af en udfordring, hvis jeg går i stå deroppe. Så jeg skulle selvfølgelig gerne hele vejen op i et hug med mindst 3.000 omdrejninger i første gear lav. Det, der bekymrer mig, det jeg konstaterer, det er, at jeg kan ikke se nogen. Jeg kan godt se, at der er nogle gamle hjulspor, så der har været nogen før. Det ved jeg. Jeg kunne også alternativt, så kunne jeg prøve at køre halvvejs op og se hvordan det føles, om den har ruskud. Den her bad boy. Den kan godt trække. Det er slet ikke det. Den er bygget til hårdt terræn, men altså ja. Wow.
rystet. Men altså, jeg er fandme kommet op på toppen af den her vanvittige, fuldstændig vanvittige stigning her. Og bilen, den klarer det bare. Altså uden problemer. Det er så sindssygt. Mit hjerte, det banker bare lige nu. Jeg prøver lige at se en gang, så kommer jeg lige ud over en klippeskrant. Kommer lige ud over en klippeskrant her. Det er helt crazy. Ja, sådan ser man ud, når man lige har været oppe af den vildeste bakke, som jeg nogensinde har været oppe af. Det er så sindssygt. Altså, den er så stejl, så jeg kunne næsten ikke gå op ad den. Og jeg kunne slet ikke gå ned ad den, for ikke at risikere at falde på halen. Det er så vild en stigning. Man kan ikke engang se bunden af kløften dårligt nok herfra. Men hvis jeg nu prøver at tage jer med her en gang. Altså, prøv at kigge. Lige nu, der kan du ikke se. Du kan simpelthen ikke se ud over bakken her. Og så sker der lige pludselig noget her. Og det går bare nedad. Muddy tires. Klarer det bare. Der er ingen skader derinde. Sidder der dæk. Hun er brølestærk. Wow. Jeg kan lige prøve at illustrere for jer, hvor stejl den egentlig er, den bakken her. Så man har en idé om det. Jeg bliver bare ved med at rulle. Jamen, det er så vildt.